Hej og velkommen til den her video. I dag skal vi åbne en Secret Lucky Block. 11 sekunder, så vi venter lige. Men imens så kan I lige se en to Loculator, en masse. Jeg håber jeg ikke får en pot hotspot. Jeg får en Isak eller et eller andet. Og så en Isak der og der. Det er en ny brainrot, og nu tænker jeg faktisk, den er klar. Ja, og den er klar. Og vi vender os om, Hvad får vi? Og vi får en. Den dårligste. Og ja, jeg håber, I har en god video. Okay, den er lidt dårlig, men jeg fik en Tortugini Dragon for Genie der, som der er lort, som I kan se her. Ja, men like og subscribe. Jeg vil virkelig gerne få en masse følgere, og ja, peace.